nyt rum, ny mig, får jeg en ny partner, eller havde jeg kun Jonas som eller efter. Jeg må undske noget specielt, eller er det bare for at være pænt? Er det bare for at være pænt? Fedt. Mega fucking koldt hernede. Specielt fordi jeg kan se det åbenbart er nat, hvilket giver mening, eftersom at jeg surfede i solnedgangen. Den hvide streg. Hvad er det? Ah! En mate! Yes, og du skal have det. Åh, og du er ikke hvid. Og du skal have et navn, mate. Bertram. Jeg er Bertram! Let's go, Bertram. Hvorfor har Bertram ikke farver på sit tøj? Bertram, du har ikke farver på dit tøj. Nu er det mig, der er særlig. Let's go, Bertram. To venner på eventyr. Til toppen af et bjerg, som vi kender til, men vi ved aldrig. Hvad er problemet, Bertram? Ah, det er skrevet for os, Bertram. Det er et tegn, Bertram. Nej, Bertram! Nej! Wow, Bertram. Bertram! Kan du høre mig? Bertram, du må ikke forsvinde! Bertram! Ah, Bertram! Bertram! Kom herned, Bertram. Jeg glæder dig derop. Bertram! Ah, selvfølgelig, Bertram. Så flyver du, hvad? Bertram, jeg efterlader dig simpelthen med handicappet. Kom så, Bertram. Jeg gider ikke lidt på dit shit. Bertram. Kom så, Bertram. Jeg har ikke tid til det der. Ej, nu er jeg i tvivl. Er vi under vand, eller? Bertram. Okay, jeg har jo rendt ud af det hvide lys, du er Bertram. Okay, Bertram. Som du kan se, er vi åbenbart ikke under vand, men det ligner vi under vand. Hva? Bertram, jeg vender ved dig ved slutningen. Jeg lover det. Jeg er bare lidt utålmodig. Stakkels Bertram. Han kommer aldrig videre i sin journey. Jeg tror på Bertram, han kan godt klare det. Please Bertram. Ja, du har ret, Tingest. Bertram klarer den. Han klarer det bare uden mig. Bertram er der ikke længere. Okay, fint. Så Jonasen efterlod mig, jeg efterlod Bertram. Hvad mener det, det var Bertram? Bertram! Det er aldrig Bertram. Men hvorfor er det ikke Bertram? Ja, jeg kan godt se, du vil have mig derhen, ikke? Men jeg har kun to ben. Og ingen arm. Og min ben gør ondt. Hvad ved du med den? Ej, den der ting der. Hvad er det med den? Ja, du kan godt se skiftet. Okay. Nu føler jeg, at spillet det her skiftet fra nyd, syg, nyd. Og prøv at rette historien ud bag spillet. Nej, nej. Nu er det, du ved, prøv ikke at blive flækket af en fucking magisk sten. Oh god.
dunkle Götterbuch Bertram. Ja, wie kann man denn das Leben nur Pflege mal vollständig? Nein, die gehört nicht. Ich muss gehen, war der Ninja am Skärfer, wenn man sehen. Ah! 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 Den hat ich gehielt, Mann. Ich gebe mir ein Lift ab zu dieser Kämpfehülle, der. Komm her, wieder, Liebe. Gott. Das ist jemand, ein Willflick, wir wissen es ja. Nein, nein! Nein! Ah, so die Sonne, die befangen ist, ist gut sehr befrieden, vorhin du da, ne, yes. Okay, die Götter der. Hat du denkt, da kommt sie nie noch? Nein, tut das, du hast nicht damit gehen. Ah, nein, zack, nein, zack, wie süß. Komm her. Ich geh gut, ich geh gut. Kan du have en god dag et andet sted end her? Ah, men... Ah, det der! Oh, shit! Det her, det er ikke særligt, du ved, behageligt. Ah! Selvfølgelig! Ved du hvad, jeg tror på, jeg gør? Ah, der er den! Okay, vi egentlig ses. Der er derhen. Mens jeg går herhen. Ah, der er en mere. Den har ikke set mig, fordi den er blind. Okay. Jeg skal bakle den her bane. Og så alting. Okay. Godt nok kommer jeg til at efterlade Bertram til dø. Men det er Bertrams eget problem. Jeg har godt nok stadig ondt af Bertram, men det er hans eget problem. Ah, hvordan skal jeg komme igennem det her? Hvad? YOLO swag. Ah. Og så ser den mig selvfølgelig. Og så den der allerede jagter mig, og det er vel. Som sikkert er død, fordi sikkert bliver lavet de der ting, der var i gang med krig. Yes. Giv mig varme, giv mig et sted at sidde ned. Ah, okay, så krigen dræbte dem fuldstændig. Og så kom der sand. Eller er det Bertram? Det er stadig Bertram. Yes. Nu skal jeg klare det for Bertrams skyld. For Bertrams skyld vil jeg klare det hele vejen til toppen. Bertram! Så det her sted, det er ikke sådan særligt. Men stakkels Bertram.
Jeg har heller ikke fået nogen partner siden Bertram. Har jeg ikke fortjent nogen partner på grund af efterlod Bertram? Ah, endnu en film. Ah, det er mig igen. Jeg ved ikke, hvor meget mening det giver, men stop med miau, kat. Du har sådan en talestressende miau lige nu. Giv mig et lift. En mega god sang i ellersen og viljestyrken, og jeg skal flyve. Ja, den går ikke, den der, okay. Og flyv. Og sing. Jeg kigger på den. Hvad er det der? Åh, den har jeg mødt før, det var den, jeg mødte sådan... Det, jeg troede på, når den. Okay, så jeg skal bruge dem til at komme fra det fedt. Et fucking tæppetag. Hvorfor ikke? Virkelig, hvorfor ikke? Er det egentlig som Bertram? Jeg er under. Yes, mate! Du er ikke Bertram. Din er for langt til at være Bertram. Det er Bertram, som ikke kender ham. Fuck, din er mega lang. Det er Jacquees er dit nye navn. Jeg har fået en ny partner, Jacquees. The fuck er det her? Jeg har lyst til det. Jeg redder den på ryggen. Ey, der er Jacquees. Kom så, Jacquees. Du skal på eventyr. Nej, Jacquees, du skal ikke bag med. Det var det Bertram gjorde os efter. Kom så, Jacquees. Vi klarer det til toppen. Jeg bjerger sammen. Det er ikke vores skyld. Min skyld. Bertram, men I klarer det. Vi kan klare det. Sammen, hvis vi skal. Kom så, Jacquees. Se vores historie igen. Kom så, Jacquees. Jeg efterlader dig, Jacquees. Du har den lange en, du kan hurtigt komme med. Jacquees. Bullshit. Jeg bliver nødt til at gøre det uden Jacquees. Undskyld, Jacquees, mand. Nå, hvad er det, Sofia? Ja, du miauer som en f***ing mongolier. Det ved jeg godt, du gør. Det skal nok gå, Sofia. Du er ikke en mongol. For Jacquees. Så
som jeg også har efterladt, det som jeg efterlod Bertram. Den, jeg er ikke god til teammates. Jeg kan godt se, at der skulle være en partner der. Jo, nej, vent, nej, hvad? Nu regner det for taget. Ah, yes, selvfølgelig. Det giver mening. Altså, nu er det ligesom før. Stor hvid telt snakker til mig. Nu er det ikke ligesom før. Ah! Det er det mig før, jeg fik min, min kappe. Som man kalder kappe, så vi ved det første glæde. Det er mig. Nej, det er ikke Bertram, ham den hvide. Og der var jeg... Jeg var ikke alene der, jo. Jo, det var jeg. Og det var jeg også der, jo. Bertram. Nej, hvad med det quiz? Det quiz var der ikke. Jeg kan allerede gætte, at når jeg stopper den her del af historien, så kan jeg mærke, at det er den sidste del af historien. Oh shit. Og så kom en ven online. Den er ikke god, den er ikke god. Jeg har været bjerget. Kan nok ikke toppen. Men bjerget. En teammate har jeg en teammate til den sidste del. Det var bare spillet sådan noget, men det kan jeg ikke lide. Nu er jeg skuffet. Undskyld, Jacquees. Og Bertram og Jonas. Forhåbentlig får jeg da en teammate til bjerget. Forhåbentlig.